Hvordan brevstemmer man? Det vil jeg fortælle dig nu. Nummer 1. Først skal du finde ud af, hvor du kan brevstemme i din kommune. Det gør du ved at trykke på linket i opslaget og finde din kommune. Nummer 2. Så møder du op på stedet, hvor du skal brevstemme. Du skal huske at tage sygesikring, kørekort eller pas med. Når du har fremvist det, vil du på stedet få udleveret en stemmeseddel. Nummer 3. Når du får udleveret stemmesedlen, skal du selv udfylde stemmesedlen. Så hvis du for eksempel vil stemme på Frie Grønne, så skriver du partibogstav Q. Nummer 4. Når du har udfyldt stemmesedlen, skal du lægge den tilbage i kuverten, luk kuverten og aflevere den til personalet på stedet. Nu har du så brevstemt og dermed gjort din stemme gældende. Det skulle du have tusind tak for.